så kører den, du kan se, der er pause ting, ikke? Så det er habanero orange. Ja, orange. Det er det så nok ikke. Den ser i hvert fald ret rød ud. Så det er jo bare at vælge en for træet. Jamen det er det simpelthen. Og sidste gang, der prøvede vi jo den anden, en der hedder Ari Benito, ja. Som jeg har høstet alle sammen af. Og de var ikke så stærke. Det var en mellemstærk en. Det var en mellemstærk en. Nu tager vi en, der bliver rigtig god, formentlig. Jeg er ikke sikker på, at jeg glæder mig så meget. Vi er enige om, vi skal have en, der er nogenlunde lige stor, ja. Og nogenlunde lige rød. Sidst, den her, den synes jeg, hvad siger du? Ja, den er fin, den der. Men spørgsmålet er, hvilken en, der matcher den. Ja. Den her er ikke helt så rød. Nej, det er den ikke. Det er den der. Den her er ikke helt så stor. Skal vi tage den der og den der? Den her og den der, ja. Ja, ja. Det gør vi. Det er ordentligt. Kan jeg det, uden at ødelægge det hele? Yes. Så? Ja. Så der. Vi skal over på den anden side af bordet. Nå nej, I skulle sidde der. Undskyld, det er mig, der brygger. Så. Ja. Sådan ser de ud. Det er en ordentlig nogen. De er fine, og de er dyrket fra frø. Det er de. Yes. Så det bliver rigtig godt. Så skal vi lige... Jeg glæder mig ikke så meget. For helvede. Hvad siger du? Ja. Er du klar? Vi tykker den godt, ikke? Og så ned med smukker, så må vi se. Ja, tykker den godt, ikke? Skal I have servietter eller noget? Noget med, jeg kan huske sidste gang. Den bare den mellemstærke, der var det lidt svært at synge på et tidspunkt. Så det må blive noget, når det bliver. Ja. Det er det. Skal vi gøre det? Skal vi gøre det? Yes. Skål. Skål. Den bliver stærk. Må du bøge af den? Åh ja. Det duer ikke. Okay. Jeg griner for meget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til smagen. Jeg havde meget stærk i munden. Jeg er svært ved at synge den. Åh, jeg er med med vanskeligt. Ej, har du allerede sunket den? Ja, den er. Skulle I ikke tykke den bedre? Nej, den er tykket. Tro mig, den er tykket. Lige den er... Den fylder... Den fylder hele munden i hvert fald, det er helt sikkert. Det gør den. Helt mest oppe i toppen. Ikke så meget på tungen. Ja. Jeg kan faktisk mærke den sådan i bagenden af ganen. Ja, du græder slet ikke. Nej, men altså, jeg kan også smage, den er stærk, ja. Men, jeg klarer mig, tror jeg. Jeg synes, den er ret stærk. Du græder, Simon. Ja. Det gør jeg. Det er faktisk første gang, jeg ser dig græde. Ej, den er stærk. Ja, den brænder godt. Det gør den virkelig. Foran jer lige, og ude i fortænderne der. Sikkert der. Du tabte noget, det er sgu tænderne, der ryger ud, du. Jeg har lyst til at drikke vand. Ja, de siger det ikke er så godt. Jeg har taget en lille flaske. Ja, det er det. Hvis det skulle være. Skal vi have lidt? Tag en banan, det er bedre. Og noget kokos, banan med kokos på, det er godt. Hvor er det henne? Heroppe. Okay. Ja. Jeg har det mest sådan, på samme måde bue, men det er sådan bagerst. Ej. Bagerst i gamen. Uha. I starten af halsen. Nu trækker det ud i hovedet. Uha. Nu snurrer det op. Hvordan er det på tungen? Jo. Det gør ondt at se på, altså. Det er nu snor det her i kinderne og herop. Det er din galblære, der bliver renset. Din galblære med de der bliver helt vildt renset. Jeg kan mærke det lidt i... Nu begynder næsen at løbe lidt. Det gør faktisk ikke ondt i maven eller noget. Det er bare snor helt vildt her. Nå, jeg skal lige have lidt vand, tror jeg. Det har altså. Det kan godt være, de siger, at det ikke virker, men det har altså en kølende effekt til at starte med, lige når man drikker det. Det er klart. Skal du have noget? Jeg tror, du venter lidt.
Var der en forskel på de to chili? Jeg tror ikke, de var, at Simons var stærkere. End hvad? Ja, altså, at Simons nu var stærkere end din. Nej, det tror jeg ikke. Fordi det var samme oplevelse, jeg havde sidst. Altså, Simon han begyndte også at hække, og synes den var meget stærkere. Hvis jeg synes, den her, den er meget stærkere end den sidste. Ja. Meget. Hvad siger du i forhold til... 30 hernede. Din fisk løber også. Clean eggs. Jeg synes altså, du er helt vildt skrab der, eller andet. Det synes jeg. Det kan være, jeg er bare lavet til at spise det eller et eller andet. Det er ikke så slemt. Jeg ved ikke, hvad det er, der gør det. Måske, hvis vi antager, at det er en udrensning, det sætter i gang, så er du simpelthen bare mere renset. Det kan godt være. Jeg spiser jo normalt raw food, så det kan godt være. Men altså, man kan også se, der er jo også forskel på dem, der prøver. Ja. Jeg kan huske Thomas Hartmann, for eksempel. Han havde det ikke så hårdt, så det var ham. Men det kunne være sjovt at spørge Chili Claus, om han mener noget om det. Ja. Det er, jeg vil sige, jeg føler lidt som om, jeg er over toppen nu. Ja. Det er ikke så meget i gangen mere. Det er mere, nu er det ligesom om, jeg er hævet, ikke? Eller jeg føler som om, jeg er hævet. Ja. Så er der snak i hvert fald. Det lyder som om, din tunge er blevet lidt større, når du snakker. Må vi se din tunge? Ej, den er jo helt vildt. Hold da op. Den er hævet. Må jeg se din? Ja, din er også hævet. Hold da op. Det virker som om, jeg er tykkere her og hernede. Det er du ikke. Du ser helt normal ud. Det er... Ej, det er ikke så godt. Ja, chili fædre. Jeg synes, det var ikke så meget smag, jeg lavede på. Jeg synes faktisk, den anden havde meget mere smag. Ja, det er enig. Ja. Skulle vi så ikke lige have sådan en? Ja, det gør nok. Bare lige for at milde det lidt. Effekten ret hurtigt, vil jeg sige. Ja. Men det er godt, jeg er glad for at prøve. Ja, det er... Og det er sjovt, fordi jeg var jo lidt frygtsom omkring det, fordi jeg havde jo smagt det i en salatdressing, ja. Hvor jeg synes, oplevelsen var meget værre end det her. Altså, hvor jeg selv havde blendet den i en dressing. Ja. Med noget tomat, og det var meget værre. Og så sagde du, at måske havde det noget at gøre med, så blev det hele virkelig kørt rundt. Nu er det som om, at det er ikke sådan, at jeg kan mærke varmen eller noget. Det er bare, jeg kan mærke det sådan her. Men jeg er så stadig mest sådan her, som jeg er det hele. Det er sådan, det er lidt tykt eller sådan. Det er sådan en sjov grimasse, du laver. Ja, det kan jeg. Nu er det som om, at det er mere, altså helt klart, sådan en snorebasse, ikke? Okay. Jeg har stadig svært ved at snakke. Jeg tænker, hvis vi skal steppe den op med, hvad vi har, ikke i dag, vel? Ja, nej. En anden gang. Nej, ikke i dag. Så skulle det være noget med at lade dem ligge lidt, ligesom de andre, ikke? Lad dem ligge en uges tid eller noget. Jeg tror, for mig lige nu, så... Så rækker det. Det er ikke ulideligt, men det føles helt klart som toppen af et eller andet. Altså, at den har toppet, eller hvad? Styrken? Ja, jeg tror måske... Nej, du siger, du kan ikke holde det ud, hvis det er stærkere end det her. Nej, det ved jeg ikke, om jeg ikke kan. Altså, det tror jeg godt, jeg kunne, men det føles... Det ved jeg ikke, det var ikke så meget... Det var ikke så mere, og så meget den der tunge ud af halsen, det brænder helt ud. Det var mere sådan det der, det trak ud i hovedet. Ja. Jeg kan mærke det lidt i gummerne nu, faktisk. Ikke for det er ikke slemt, men jeg kan mærke, at det summer derude. Ja, ja. Varmen sidder her også. Ja. Ja. Yeah. Må jeg foreslå, at I prøver at sammenligne det med, at når kvinder skal føde, så er det også sådan nogenlunde den værste smerte, man kan forestille sig. Så det er bare 44 timer, det handler om, ikke? Ja. Og så har man så ondt i... Jeg synes, du skal prøve at skære den tidlig over, så stik lunge skædelsen. Ja. Jeg ved så ikke, om vi skal det på video. Nej, det får I ikke på video. Så...
Ja, men ja, men det var tak. Det tak. Ja. Det var godt. Yes. Det var ja. Det var godt. Så må du godt slukke, fordi yes. Jeg skulle ikke finde det. Skal vi lige have hende der filmet med? Min tunge.